Hej og velkommen til Ungstart TV. Jeg hedder Camilla. Vi står lige i øjeblikket foran Jazz House Copenhagen og venter på at komme ind og interviewe Morten Breum. Så lad os da gå ind og møde ham. Jeg har set jeres lille teaser her, jeres nye video, og jeg vil gerne høre lidt mere nærmere om, hvorfor har I valgt den stil, I har valgt? Og hvad har inspireret jer til den video? Jeg tror, vi har været meget sådan inspireret af, ja, hvad skal man sige, sådan lidt stilløst design, tror jeg. Lidt sort og hvidt og ikke for meget flankpang, men, ja. Men lidt mere, ja, stille og roligt. Jo, tak skal du have. Du skal glæde dig til at se den hele. Jeg kunne fra, at du kun har set teaseren på den. Ja, det gør jeg. Men den hele, den er meget flot, og det gør det jo ikke mindre godt, at Sisse der, hun synger ind. Ja. Og alle dem, der har stået bag videoen, er bare fantastisk dygtige, så... Okay. Hvordan er dit samarbejde med Nick og Jay? Det er mine kammerater. Ja. Så det har aldrig været bedre. Det gør. Hvad er din målgruppe inden for din nye hits, du skal lave? Min musik, den rammer meget... meget ung nogle gange, og andre gange, så rammer den meget ældre. Det er ikke så vigtigt for mig. Det er jam, det er lavet noget musik og have det sjovt, og elektronisk musik, ja. Tror jeg rammer mest folk, der går på klub, og det er vel fra en 18 år til, hvad ved jeg, 30. Men der er masser af under 18 år, der følger med, og der er masser af over 30 år, der er helt på, så det er fantastisk. Hvordan startede din karriere som DJ? Jeg startede i en ungdomsskole lidt uden for Aarhus, hvor der var sådan et DJ-hold, og så købte jeg nogle CD-spillere, og så bare hjem og stå og øve sig. Ja, okay. Jeg ved, at du før i tiden har været pædagogmedhjælper. Er det noget, du kan savne til tider? Ja, ikke det med at arbejde i en institution, men jeg kan godt savne de mennesker, jeg arbejder sammen med, og de børn, jeg var pædagogmedhjælper for, fordi det var en rigtig god tid i mit liv. Jeg elsker at have med børn at gøre, så jeg kan godt savne, men jeg vil have svært ved at skulle op tidligere om morgenen og arbejde som pædagogmedhjælper lige nu, tror jeg. Ja, det er lidt mere frit det andet. Det der med det, jeg laver nu, der har man aldrig rigtig fri, hvor hvis man er pædagogmedhjælper, så er man fri, når det er sådan, at klokken er 5, ikke? Så ja. Det kan man måske også godt savne. Velkommen. Jeg vil bare lige høre, hvad laver du her? Spørg Breum, altså. Nej, musik, der er noget, jeg arbejder meget sammen med over sommeren, og der er store forventninger til det. Jeg har været heldig at høre lidt inden og sådan noget. Han er god. Imens Morten Breum og alle de andre kendte mennesker fester videre hen på Jazz House, vil vi nu afslutte for Ungstart TV. Og vi vil gerne takke Sony Music for endnu en gang at have givet os lov til at komme ind og interviewe de kendte mennesker. Mange tak for i aften.